Velkommen til første spadestik her på Hjels Søbad, og det er jo fantastisk så talstærkt, I mødte op. Det er dejligt at se. Programmet det er, når jeg lige har sagt et par ord på Hjels Lokalrådets vegne, så vil borgmester Egon Freer træde ind, og Hans Peter Poulsen, bestyrelsesformand på Hjels Skole, vil slutte af med at sige noget om projektets betydning i forhold til skolen. Når det er gjort, så tager vi første spadestik om bagved, og bagefter så er der øl og vand, som Søren fra Brugsen vil sørge for til alle sammen. Nu har vi sådan et fint projekt her, og hvad er det for noget, hvad er det betyder for os i et samfund som Hjels? Vi er jo ikke rigtig en landsby længere. Vi er nok mere over mod en by, men vi finder os i sådan en balance, eller det gælder om at finde balancen i hvert fald, fordi vi er ikke små, vi er heller ikke store. Der er lidt med sammenholdet. Da vi var en lille landsby, der kendte vi alle hinanden, og alle hilste på alle. Nu er vi lidt større, og alle kender ikke hinanden, men vi skal stadigvæk have tingene til at fungere. Og det skal være interessant at bo i sådan et lille samfund her. Og godt og sjovt. Der skal være plads til os selv, og der skal være plads til andre. Og vice versa. Også. På det her projekt, der har vi hele tiden sigtet mod, at det skal være for Vejen Kommune, det skal være for Hjels, det skal være for turister. Kort sagt, det skal være for os alle sammen. Jeg vil lige kort give et par eksempler på, hvordan det er samarbejdet, der har fået det her projekt til at rykke. Vi startede sin tid med at i lokalrådet at snakke om de her ting, og vi havde det med i vores strategiplan, som blev lavet i 2007, at vi skulle foretage os noget, blandt andet hernede. Og så fik vi Finn Schmidt fra tegnestuen Mejeri i Kolding til at lave et oplæg. Og Finn Schmidt er også med i lokalrådet. Og det var egentlig det oplæg, som vi så gik over og præsenterede for blandt andet Egon Freer. Og vi arbejdede en del med det, og alle synes det var et godt projekt. Egon talte så med Lokale- og Anlægsfonden og satte et møde op her, og det var det næste punkt, der flyttede noget på det. Fordi lige pludselig så begyndte vi at have både en seriøs interesse fra kommunen, fordi vi havde lavet et oplæg, og Egon skaffede en kontakt ind i nogen, der også kunne bringe penge ind, plus et kvalitetsaspekt. Så havde vi udviklingschef Per Riksen fra Vejen Kommune. Per kom ind og siger, jeg har altså en her, der godt kan være behjælpelig med at søge nogle midler. Og det var så Malene Stubb-Selmer fra Primus Motor. Og det var Malene, der skrev en ansøgning, som ved EU Grøn Vækst gav faktisk et udbytte på 6 millioner, og det rykkede også virkelig et skridt. Så har vi jo haft en fantastisk masse kommunikation med Henning Sten Jensens kultur- og fritidschef ved Vejen Kommune, og Henning Sten Jensen har brugt rigtig, rigtig meget tid på at få det her til at lykkes og arbejde med det. Han har så formidlet det hele i forhold til alle mulige andre afdelinger i Vejen Kommune, som skal til for at få det her arbejde op at stå. Naturstyrelsen, og vi skal have lokalplaner. Der er mange ting, der skal lykkes. Så er der selvfølgelig lokalt her, der har vi haft en hel masse, der har brugt rigtig mange frivillige timer. Fra Tri-klubben, Ro-klubben, Turistforeningen, Fiskeriforeningen, Vikingespil, skolen, og Mette Fink har brugt rigtig meget, og i Hjels Lokalråd har vi også holdt ukristelig mange møder om for at få brugerplaner og alting til at gå op her. Det korte og lange,
det viser noget om, at det lokale initiativ, det støttes, og det belønner sig. Og tak for det til Vejen Kommune og alle jer for en formidabel indsats. Så hermed vil jeg give ord til Hugo. Ja, tak for det. Jeg tænkte nu på, at det var nok meget godt, at I var godt i gang, Jesper. Hvis du er afhængig af, hvor langt vi nåede med at grave i dag, så var det måske alligevel meget godt, at spadestik ventede. Men det er i hvert fald en stor glæde, at det projekt nu er nået så langt, som det er. Det er jo en fornøjelse at komme kørende og se, at man er godt i gang over både ud, man er godt i gang her. Og jeg vil i hvert fald sige tak for et rigtig godt samarbejde omkring projektet. Det gælder om at rejse penge, som Jesper var inde på, men det gælder også i hele den planlægning og de mange møder, der ikke mindst har været afholdt her lokalt. Det, der er styrket i projektet her, er jo også, at der er så mange foreninger, der er så mange, der står bagved. Så vil jeg godt rette en speciel tak til, at det lykkedes at samle så mange penge. Det synes jeg godt nok var imponerende hernede. Desværre kunne jeg ikke være med til at spise mig til en overskud, for det havde jeg gerne været. Men bare det var jo et af eksemplerne. Men jeg var der med til et kaffebord en dag i hvert fald. Men det viser jo også, at der har været interesse i det, og det er jo den styrke, I har. Jeg ved ikke om Jels er stor eller lille, Jesper. Jeg synes, Jels er lige tilpas. Men det viser i hvert fald, at det har et størrelse, så man kan stå sammen om nogle ting. Jels er jo et fokusområde set med kommunens øjne. Med hensyn til, når vi snakker bosætning, når vi snakker fritid, i hele taget, når vi snakker trivsel. Det er jo naturen, søerne, skoven, de muligheder, der ligger der omkring, som nu vi kan udnytte endnu mere. Jeg synes, det er en fornøjelse at læse om Jels Vikingerne, der nu er i gang med endnu en ny sæson. Jeg synes, det er rart at have møde med Aarhus Universitet, som stadigvæk er på sporet med at få udviklet Rørenplanetariet. Jeg synes, det er herligt her omkring Søbadet, som nu er på vej. Og jeg synes også, det er dejligt, at naboerne på den anden side af søen nu melder sig i at sige, at vi vil være åbne for alle. Vi lægger vores koncept om. Royal Oak skal også være til alle dem hjemme og alle rundt om. Så glæder jeg mig også over de muligheder, som sporten får. Vi kan høre allerede på søndag, var det 300, der kom, Niels, som skal udnyttes, selvom det ikke er færdigt endnu. Om det er noget rosport, den mere plads, som det giver. Det er ingen tvivl om, at det vi er i gang i her giver muligheder for jer, der bor her, først og fremmest. Men det giver også muligheder bredere ud. Folk Vejen Kommune. Jeg mødte en på Sjælland, som også kendte det i Jels. Det er altså noget, vi vil tage afsted til. Så er ingen tvivl om, at det bliver et fyrtårn. Så jeg vil bare i dag sige, at vi glæder os rigtig meget til indvielsen. Det er rart at være den sidste, fordi det er altid det, der bliver husket. Det er fuldstændig rigtigt. Så kom dagen for det første spadestik, og det er sikkert det første. Jeg tror måske også, det er det sidste. For jeg har ikke set entreprenøren bruge en spade endnu. De er mere til gravemaskiner, og det er nok også til bedst, hvis vi skal holde indvielse i år. Her står vi nu ved det synlige bevis på det sammenhold og den vilje, vi i fællesskab kan mønstre her i Jels. Og det kan vi godt være rigtig stolte af. Vi skal også bare være klar over, at Søbadet kan være det sidste projekt, hvis vi ikke hele tiden er aktiv og har fokus rettet fremad. Der kommer nemlig ikke noget af sig selv. Det fantastiske sammenhold, vi har fået bygget op gennem de sidste par år, tog for alvor sin begyndelse, da vi fik meldingen om, at byrådet ville nedlægge overbygningen på skolen. Vi kunne ikke rigtig forstå, hvad hensigten var, og der kunne ikke rigtig spares nogle penge ved nedlæggelsen. Men beslutningen den blev undskyldt med stigende kvalitetskrav, og at undervisningen skulle foregå med linjeuddannede lærere. Og se, det passede os ret godt, for her var vi på hjemmebane, og det viste sig ret hurtigt, at undervisningskvaliteten på skolen var blandt de højeste i kommunen, og vi var i top med linjeuddannede lærere. Vi mærkede ret hurtigt en stor opbakning fra erhvervsliv, foreninger, forretningsliv og lokale borgere, og sammen fik vi ved hjælp af et samlet høringssvar og et flot besøgt borgermøde reddet overbygningen.
Det sammenhold fik vi efterfølgende ført ind i lokalrådet, og som med en udvidelse kom til at omfatte både skole og foreningsliv. Gennem drøftelser i lokalrådet blev det hurtigt klart, at det ville være en fantastisk mulighed, hvis foreningshuset blev indrettet, så det også kunne bruges til undervisning. Det vil give en optimal udnyttelse af de flotte lokaler, og da de øvrige foreninger ikke havde behov for lokalerne i samme tidsrum som skolen, så var det jo et perfekt match. Det samarbejde på tværs af frivillige foreninger og en offentlig skole, tror jeg ikke findes ret mange andre steder. Jeg kan huske de første møder, vi havde med arkitekterne, hvor vi måtte præcisere, at skolen skulle kunne undervise i lokalerne, og at det derfor var vigtigt med vægge, der kunne skubbes til side, så der er plads til en klasse. Det havde de ikke rigtig hørt om før. Men til sidst så forstod de meningen, og det viser, at vi ser alternative løsninger i Jels, og er ikke bange for at prøve nye tiltag. Fra skolens side så glæder vi os meget og ser frem til at kunne tilbyde elever og lærere undervisning i naturfag i lokaler, der nærmest ligger i naturen. Jeg ser for mig en flok glade elever, der fanger fisk og andre smådyr på badebroen og i skoven, for senere at undersøge dem her. Og vi husker jo alle Galvanis forsøg fra fysik, hvor han i 1786 berørte et afskåret frølår med en messing og en jerngenstand, og dermed fik frølår til at spjætte. Jeg ved faktisk ikke, om man må fange frøer mere, og må skære benene af dem, men det måtte man dengang. Jeg tror det, at undervisningen foregår forskellige steder, vil virke motiverende på eleverne. Og jeg ved, at der kommer en ny linje på skolen efter sommerferien, der hedder Nak og Æd. Og her skal en stor del af undervisningen foregå i og omkring naturen. Med blandt andet overnatning uden mobil. Og det i sig selv, det er jo en kæmpe udfordring. De skal også selv skaffe mad. Og så er det planen, at undervisningen på den linje skal foregå herfra. Det er ikke det ene sted, hvor skolen benytter muligheden for at flytte undervisningen uden for klasselokalerne. Idrætslinjen har lagt deres undervisning over i hallen. Så skolen ønsker at bruge de muligheder, der er lokalt. Og jeg er sikker på, at vi med det nye søbad har skabt nogle rammer, som vil danne basis for nogle gode oplevelser og en masse god læring i mange år fremover. Og så vil jeg lige afslutningsvis sige, at på denne dag i 1967 blev lærernes ret til at slå skolebørn ophævet. Så det er også for skolen en historisk vigtig dag. Tak. Skal vi... Den skal være 90 cm dyb.